Hallo alle sammen, og velkommen til den video. I dag så er vi på Mappy, og hvem har vi med? Ja, jeg er tilbage, drenge, det har vi ventet på i lang tid. Okay, undskyld, hvis vi lige går og gør noget, der skrætter. Men vi har fået Blue med i dag. Han var med i de første 2-3 episoder, var du ikke? Ja, jeg var med, og det var lidt ærgerligt, at jeg ikke kunne være med, men jeg havde ikke rigtig tid til det. Nej, Blue har haft et eller andet sygdom. Skal vi sige det sådan? Nej. Nej, du har ikke sygdom, men du har haft travlt i hvert fald med et eller andet lektie, jeg ved ikke rigtigt. Men vi tager lige op med den første key her. Men i starten til at starte, vil jeg gerne sige glædelig jul til Blue og jer derude. Og så vil jeg sige tusind tak for alle jer, der har set den video, hvor der hedder Pinkesur. Der, ja, den var eddermemig, kommer i, den var rigtig sjov at sidde op til, lad mig sige sådan. Jeg fik 5 snibbolde, jeg tror det var det værste man kunne få. Jeg fik... Okay, ja. Og hvis jeg ikke fik sagt det, så er det low 18, vi skal have taget i dag. Og ja. Yeah. Skal vi ikke bare tage den low, Boo? Jo, jeg skal lige være færdig med at åbne min kiss. Det er en toker. Ja, var bare TPS Blue Gaming. Det gør bare lige. Bare lige for videoen skal lukke. Okay, julekalender. Der er gemt materialer til at lave en julegave. Kom på mappet, der er gemt materialer til at lave en julegave. Så du kan finde følgende ting. Gavebånd, papir, tape og et legetøjsværd. Når du har fundet de følgende ting, skal du finde pakkenissen, hvor du skal aflevere de ting, du har fundet, og modtage din præmie. Held og lykke, nummer 18. Okay. Skal vi blive, hvor du? Skal ja! Skal vi prøve at kigge ind i forskellige igloer, om der kan være eller noget? Igloer. Det var en kise, de var i, ikke? Prøv at se, jeg har fundet min bog, og jeg har skrevet den her bog, prøv at se. Hvad har du skrevet? Alle de blå bøger, dem har jeg skrevet. Ja, du har også bare generelt blå, ikke? Ja. Og I skal nok passe på, hvad, når han er blå, det kan være, han springer, hvis I ved det. Ja, ja. Der er en kiste der. Er det den her? Der var et papir i hvert fald. Var der papir der hernede? Ja. Jeg fik et papir. Jeg prøver lige at gå op til der træ. Kan... Der er et hul i træet, Blue. Nej, vel. Prøv lige at vente på mig. Nej, jeg faldt ned. Der er tapen. Nej, du skal lige vente på mig. Jeg faldt ned. Rolig, Blue. Det er easy, kan vi godt her. Nå. Kommer du? Jeg kommer lige med min parkourhævner heroppe. Ja, ja. Så falder du ned. Jeg har lige kæmpet den. Okay, kom nu, Blue. Kom nu, Blue. Jeg kunne slå dig, havde jeg stået ud og holde det. Var det herinde? Ja. Nå. Det var legesvær, papir, gaberne, tape, hvis du finder, ikke? Det tror jeg, Anne. Vi har tape, og så skal vi have legesvær. Jeg har et legesvær, det ligger inde i min EC. Det er sådan en diasvær, hvor jeg kan flække andre folk med det. Jeg kan se en kiste, Blue. Men den er plukket af. Nå. Jeg tror, man kan svømme noget til den. Nej, det kan man ikke. Jo, Anne, prøv at komme herned, man kan svinde. Ja, jeg prøver at gå ned i ravinen, okay? Nej, Anne, prøv at komme her, vi skal lige prøve. Nej, jeg går ned i ravinen. Ej, Anne, din retiserede unge, nu kommer lige herover. Ja, vi skal det der, det siger Blue hver eneste gang til mig, når jeg gør et eller andet forkert. Og det gør du alt shit. Hvad er der her? Jeg fandt legetøjsværet. Og hvis jeg ikke lige fik sagt det, så er det her faktisk Blues pack. Så ja, vi viser lige, det kan være lidt slutvigen, skal vi lige vise, lad den frem, Blue. Det kan vi godt gøre. Okay. Nå, men jeg har fundet sådan et sted, hvor man kan komme ned. Okay, Blue, kom ned i ravinen. Det tager vi bagefter. Jeg ved ikke, hvor ravinen er. Okay. Okay, hvor er det? Kom, der er sådan et hul. Men her er han, Blue. Jeg står og hopper. Men jeg ved ikke, hvor der er. Okay, igloen. Gå bagerst. Jeg har ændret meget. Okay, ja, der er der her. Nej. Hvor er han? Du venter lige hurtigt på mig. Jeg kommer. Ja, jeg står hen ved hullet. Kom nu, Blue. Jamen, jeg skal op. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg kan ikke. Vil du ikke godt stoppe med at haste på mig? Og Blue herhen. Jeg står hopper. Hvor? Til højre. Bag ved dig. Til højre. Er du inde i igloen? Nej. Blue, kom nu. Jeg er her. Bag ved dig. Nå, der er du herhen. Hvorfor sagde du ikke på det? Det sagde jeg også. Ja. Nå, vi skal herned. Okay. Er det her en ravine? Ja, det er. Lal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 a, prøv at se her. Ja, det her, jeg har faktisk her noget, jeg bor. Er det? Ja. Nå, okay, så er det faktisk dit hus, svært op igennem det.
Det er mit legetøjsvær. Det er der, vi Nå, så det, skal finde det. Så er det Blues legetøjsvær? Ja, vi skal finde mit legetøjsvær. Ja. Ja, okay. Du fandt vist også et eller andet med det her træ, kunne jeg se. Og, har jeg fundet? Okay, jeg kan i hvert fald sige det. Jo, Anne, jeg fandt noget hen ved taget. Jeg skulle hoppe ned, og så skulle man hoppe op, og så skulle man hoppe op, og så skulle man hoppe ned. Okay, Blue, prøv lige at kigge bagved dig. Ah, taber. Du er den eneste taber her i rummet, bogstavligt talt. Nå, men det her er i hvert fald noget, vi fik lavet i går aftes. Ja. Vi fik en shotgun. Og der skal i hvert fald gå de her forvirrede gange, og så... Hej, jeg kommer først, når din langsomme ko. Den fede æbren. Ja, jeg fik alle, jeg har alle ting. Jeg kommer også op først, Anne, du er langsom. Nej, Anne, du... Det står med, så du får til ham, Anne. Okay, vi tager lige, Hej, Anne, jeg er op. Nej, Anne, din... Gå væk, Anne. Nej, Anne. Anne, gå væk, her, jeg er op. Jeg er med... Nej, Anne, gå væk, vel. Nå, okay, der er I så slet ikke noget. Hehe. Nej, hvor Blue? Easy peasy, Jan. Du er så dårlig. Ja, du er. Nå, men pakken er stor på huset, Jørgen, ikke? Stort nok på huset? Det mener jeg. Og der er sådan en søbærhus bag på huset. Er der også et hus? Ja, det er et hus, spawner lidt. Og så vent på, at pakken bliver færdig. Han laver lige pakken. Og der fik vi klaret lågen. Nej, Jan, jeg ved ikke, hvor han. Jeg har ikke noget svær. Jeg har ikke noget svær. Har du ikke taget sværet? Nej, jeg vidste ikke, hvor det var. Det var nede i det der hus, Blue. Okay, vi går lige hurtigt ned igen. Vi går lige hen og hjælper Blue. Okay, Blue, kom. Ja, hvad gør? Hvor er han? Blue, bare lad være, hvad det hedder. Okay, kom ind til ravinen, i hvert fald. Nå, ravinen, er det der, du er? Ja. Ja. Hvad? Så var det hernede, og... Jeg kommer først. Der. Hvad er en kiste der? Nå, det kunne du jo bare have sagt, den. Skal vi ikke bare lige kolde til, du er klar? Nu skal vi ikke det, Blue? Eller hvis du er leveret til der, hvor du er... Nej, vi vil bare være kold, fordi Blue, han siger, han er hurtig. Jeg er mega hurtig. Jeg er sputtermand. Er du sputtermand? Ja. Mener du spejler? Nej, jeg er en blå creeper. Jeg eksploderer mig selv op. Ej, det var ikke sådan. Sådan eksploderer det ikke. Eller, jeg synes, det er mega irriterende, ikke? For hvis I, altså, Anne, du vil gå ind, altså min bror, ikke? Okay, du ser, hvad der står i chatten. Godt. Du fik også ramt det her, gjorde du ikke? Jul, du er klar. Okay, jeg vil sige mange gange tak for, at I ser med den video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Jeg vil sige glæde jul til alle sammen, og så håber jeg, at vi ses i næste video. Hej hej. Gør, at vi kommer ud lige om lidt. Så vi ses i den video. Hej.